Ham her hen og siger, at han har fanget 7, eller de har fanget 7 fisk, inden jeg overhovedet satte noget ud. Jeg har lige sat ud her kl. 11.50, og folk er rigtig begyndt at komme op. Har du alle 7 her, du gemmer? Ja, vi har så. Ja vel. Hvad har du fanget dem på? Jamen, vi har fanget dem på gennemløber simpelthen, på blink. På blink? Ja. Nå, det der hænger på din snare nu der. Nej, det er ikke en gæft. Det har været præsten julespecial, vi har fanget dem på. Ja, og hvad hedder den der så? Det er en twister. Twister? Yes. Det prøver vi lige med. Ja, det er en af den, den suser der rundt i den der. Okay. Med et lille øje på også. Meget fint. Det ser dyre ud. Det er de måske også lidt uenige. Det er jo fandme dyre fisk. Ja, ja. Vi har haft lidt problemer med 2 farver. Jeg kan godt lige ville spise øjnene på dem. Jamen det er da fordi, I bare lader dem ligge på jorden. I skal da have en pose eller en køletaske. Jeg var inde i bilen, når jeg kom tilbage, der sad der 2 farver. Jamen de er sultne også. Ja, ja, det er de. Så, Op ved mig, hvis der er en død fisk, så fjerner jeg dem. Så, ja. Så hvis de ikke når at få den, så ja. Må de komme ned til jer og hugge det. Ja. Ah, du har en tiger også der. Ja, to der tiger, der så. Der er 2 tiger, ja. 2 tiger. Godt nok. Alle disse fisse her sind auf en blinker, du er ikke løfer gefangen. Og næste, wollen sie versuchen mit dem Twister blinker, altså auf blinker. Jo, schönes Wetter wieder. Windig, aber schönes Wetter.